Juleaften på TV3. Serena er Joeys eneste ven. Come on, Joey. We're gonna be late. Hun skal dø af en uhelbredelig sygdom og har kun ét ønske til jul. I gotta fly. She has to be the angel. Se En engel på jorden kl. 19.10. Mongoliet er et af de mest mystiske områder på vores planet. Området er rigt på spændende dyreliv, og du kan komme helt tæt på Isabella-bjørnen, den vilde kamel og ikke mindst sneleoparden. Se med kl. 20. Klokken 21 er der western-komedie med Alain Delon og Dean Martin. På sin bryllupsdag bliver Don Andrea Baldassare anklaget for mord, og det er ikke helt nemt at bevise sin uskyld, når man uheldigvis ender på flugt med en våbensmugler. Tag til Texas klokken 21. Glæd dig til juleaften her på TV3. A detective with a style all his own. A woman with a talent for danger. It's like you don't need me anymore. Good point. A partnership that's ready to explode. Gina Davis. Cheers. Samuel L. Jackson. The Long Kiss Goodnight. Sådan en god gang biksemad, det er jo noget med traditioner. Løg og kartofler på panden, kød, tern, bejler et par æg. Så skal man have syltet rødbeder og brød til. Brød til, som man siger.